Så du kunne sende den ind fra den anden side, og så... Og så var det. De skal gerne have dem sådan lige omkring, når de kommer. Så de kan tage den i fart, bare i rimelig lav hastighed. Ja, kom, Freddy, på den. Ja, det er udmærket. Godt. Moritz. Prøv at få lige en mere, kom. Ja. Det ser godt ud. Ja. Udmærket. Det ser ud til at styre på. Godt. Ja, så. Ja, super. Ja, det er godt reddet, det der. Sten er klar. Han kører slalom. Han giver den max gas. Oh.